sammen, og velkommen til den her video. Jeg har været nede i sådan en Halloween- og julebutik, og jeg har købt nogle ting. Og selvfølgelig skal jeg vise de ting til jer. Så min mor har købt den her. Jeg ved ikke, hvad det er. Ligegyldigt. Nå. Nu kan jeg vise jer en af de ting, jeg er virkelig glad for. Jeg tog faktisk noget ned for den her, for jeg vil virkelig gerne have den. Det er sådan en hårbøjle. Så den har sådan nogle. Hallo. Okay, og ja, de kan nemlig bevæge sine ben, se. Og så har jeg købt et lille hårspænde. Hold da, et hårspænde. Det anden gang, jeg har brugt den her i dag med. Jeg har købt den i dag, så det er anden gang i mit liv, jeg har brugt den her i mit hår. Fastelavn er mit navn. Nu går man godt gøre med. Fastelavn med. Ja, og det har det faktisk med en af mine yndlingsting. Nu skal I se. Jeg vender lige min skærm om. Okay, I kan ikke se en dyt. Det var altså meningen, I ikke skal kunne se en dyt. Fordi at, det vil jeg ikke have, fordi først så skal jeg lige have den her på. Her. Yes. Jeg lavede noget plastik. Ja. Den var lige ved at gå galt. Galt det, hvis de ikke holdt. Så det var faktisk den her, der faldt ned af bordet i starten. Fastelavn er mit navn, boller vil jeg have. Hvis jeg ingen boller for salater, jeg ballade. Men lige har lavet faktisk lidt sådan. Happy ever, have you buried all your children? For me so I say. Ja, omkring noget sådan. Men ja. Hvordan? Jeg tager den af. Nu skal I se mig med alle tingene på samme tid. Så jeg gør sådan her. Lige hvordan ser den af. Der. Allo. Cold never. Som om benene er det ben eller arme? Det må næsten være ben. Der er sådan en lille enderkrop her. Cold never. Det der billede. Jeg hader det. Så mærkeligt. Den her tager jeg. Hvordan jeg faktisk tager alting af. Først så tager jeg den her af. Fordi det var den første, jeg tog på. Og så var det her den anden, jeg tog på. Så tager jeg den her. Jeg tager den op her. Op mod halsen. Og så vende og ud af mit hoved.
faktisk være lidt sjovt at se, hvordan den her rulle nogle ja. Jeg har en god idé. Amper dele af den. Jeg skal bare gøre sådan her med den her. Så tager man den af. Og så kan man bare gå lidt bedre eller et eller andet. Eller hvad man vil. Men det var faktisk bare det. Så happy Halloween. Bye bye. Happy Halloween. Bye bye. Happy Halloween. Bye bye. Så det her er lidt skål. Så ja. Så skal du lige... Hej, hej.